bæltet og 6 album udgivet, har Branco rundet over 400 millioner streams på Spotify og er uden tvivl en af Danmarks største rappere. Men rapperen har haft en mørk fortid, hvor en sommerdag i juni var tæt på at koste ham livet. I dag har han udgivet sit sidste projekt som musiker/rapper og har dermed valgt at lægge mikrofonen på hylden. Det er historien om Brancos kamp ud af det kriminelle til pensionering. Benjamin Simatu, bedre kendt som Branco, offentliggjorde den 13. maj, at hans sidste projekt vil udkomme den 24. maj 2024. Jeg siger ikke, jeg kommer til at forsvinde. Tværtimod. Jeg kommer til at træde først og lave nye fodspor, som andre kan følge. Men det bliver ikke igennem musikken. Jeg kan vise jer det bedre, end jeg kan fortælle jer det, når tiden er inde. Og jeg ved der så meget andet på jeres feed, der har jeres opmærksomhed. Så jeg gør det her call. Mit sidste album. Mit bedste album. Baba Business 3. 24. maj. Branco er af filippinsk herkomst og er opvokset i Albertslund på Københavns Vestegn. Han kom ind på en kriminel løbebane fra en ung alder og var ifølge ham selv millionær som 17-årig. Første gang han så en pistol var som 12-årig, da han blev bedt af nogle ældre fra området om at holde øje med den på den lokale fodboldbane. Det var her hans kriminelle løbebane for alvor begyndte. Selvom nogen vil mene, at Branco har haft en hård og forfærdelig barndom, fortæller han selv til Politikken. Altså, det er jo Danmark, vi er vokset op i. Vi har alle sammen haft en almindelig barndom. Det kan vi ikke komme udenom. Vi har haft det skide godt. Ifølge Branco har han aldrig været en del af eller startet en bande, men han har været involveret i et liv, der kan minde om et bandemedlems. Allerede som 14-årig betalte Branco sin mors husleje, og som 15-årig stod han for første gang foran en mikrofon. Men Branco stod i et dilemma. Hvorfor skulle han forfølge en rapkarriere, når pengene var større og hurtigere på gaden? Men pludselig flyttede Kimbo, en del af rapkollektivet BOC, til Albertslund. Her udviklede Branco og Kimbo en god relation. Branco leverede også samtidig hash til Kimbo gennem hans vindue. Branco fortæller til Euroman: Kimbos hus blev et forsamlingssted for alle os drenge. Alle var der. Mine venner, Kimbos venner fra BOC, de var nogle af de sejeste drenge, vi havde mødt. De kom lige fra byen til kvarteret, gik i det rigtige tøj, lavede musik, men var stadig meget ydmyge, hvilket de stadig er den dag i dag. Det kunne tænkes, at det var drengene fra BOC, som fik Branco på andre tanker. Han skulle måske alligevel forfølge sin rapdrøm, men der var en speciel ven, som virkelig pressede på for at få dette til at ske. Steps blev løsladt. Okay. Det er mange år siden. Det er jo tilbage. Tilbage. Han blev løsladt, og vi henter ham ved Høje-Taastrup station. Okay. I en stjålet for det skåret. Ja. Realitet sej. Han siger til mig, og jeg ved godt, det vi bruger jo. Jeg ved godt, at han har ikke indspillet, men han har lavet nogle sange i Habes, som er det sygeste, jeg har hørt. Sindssygt. Og så sidder han med en mappe med tekster og rapper noget for mig, hvor jeg tænker, okay, det her, han er det. Efter at Branco blev overtalt af Steps, udgav de et EP under gruppenavnet Mellemfinger Musik i 2014. Et år senere kom deres debutalbum Militant Mentalitet, som fuldstændig chokerede den danske rapverden. Albummet inkluderede samarbejder med Sivas, Gilly og Benny James og indeholdt populære hits som AP Møller og Kokaina. I dag har albummet over 43 millioner streams på Spotify. De udgav kun 6 singler efter debutalbummet frem til 2018, før den officielle sidste sang fra gruppen Jungle blev udgivet. Musikken var ikke forbi for Steps eller Branco, som havde fået en komet-start på deres rapkarriere. I 2016 brugte de tid i studiet sammen med Gilly og Benny James og dannede en af Danmarks mest ikoniske rapgrupper, Molo. De udgav deres første single Udenfor i 2016, og frem til 2017 fulgte de op med 5 sange efter debutsinglen, heriblandt hits som Bølgen, Skejsen og Dedikeret. Mens gruppen Molo var på vej op i den danske musikverden, landede Branco